Her ligger den så. Og der er vel gået et kvarters tid, siden jeg skød. Oppe ved den store blok. Det kan være lidt svært at se den. Zoomer lige ind. Der. Derfra skød jeg. Og cirka dernede blev den ramt. Og så løb den altså herover. Men som sagt, skudt lidt for langt bagude. Højden er fin. Den er faktisk meget fin. En smule længere nede vil ikke gøre noget, men højden er sgu fin. Så min afstandsbedømmelse, den er god. Det var ikke noget problem. Mit bud er, at det var et eller andet med en 6-28 meter afstand til dyret. Men fordi jeg skyder så langt nedad, så meget nedad, så holdt jeg på 20'eren. Og det gik også fint i højden. Men jeg skal altså lære at skyde noget længere frem på dyret. Nå, det blæser lidt her. Så det vil være lidt koldt at stå og brække dyret på den her plads. Så jeg tager lige og slæber den. Lige ordentligt fat. Ned til et lille sted, hvor der er læ. Her er lidt mere læ. Så kan jeg få ro til at gøre den ren, brække den, skære den ud og bære den ned. Hold kæft, hvor er det en fed jagt. Jeg var ved at tro, at det var gået til den gale side. Og terrænforhold gjorde alligevel, at det var helt perfekt, fordi dyrene rejste sig og gav sig til at foragere stille og roligt ned forbi, der hvor jeg sad. Så tålmodighed belønner sig sgu. Og jeg kunne have taget hvilken som helst af den, jeg ville. Det, ja. Jeg tager selvfølgelig den lille. Jeg slipper for at bære så meget kød. Og det er også meget nemmere at brække. Der er ikke nær så meget arbejde ved dem. Så, men hold kæft, en fed jagt. Det går godt. Det går noget nemmere, når man er solo, i stedet for at skal have en kameramand med. Men det er også gået heldigt, vil jeg sige. Det har lige flasket sig. Både i går og i dag. Perfekt. Det er spændende at se, om Paul møder dyr deroppe. Klokken er jo for fanden kun. Hvad kan den være? Den er kun 11. Klokken er kun 11. Ja. Paul skulle tvinge gerne for at finde sin kikkert. Det bliver spændende at høre, om han har fundet den. Og så skulle han op efter et dyr, han skød i går. Han skød 2. Så han har nok at lave. Men han tog buen med, i fald han kunne finde et dyr. Kom tæt nok på et. Og det, altså har han tålmodighed til det, så kan det fandme godt lade sig gøre. Den her, den kunne han godt have skudt på. Den var tæt nok på der. Spændende. Skide godt. Dejlig jagt. Lidt bedre vejr kunne man godt have ønsket sig. Men det er trods alt holdt op med at regne nu. Det har sgu regnet det meste af formiddagen. Eller, det passer ikke. Det regnede lige et par timer. Efter jeg begyndte at gå opad, så begyndte regnen at komme. Men jeg var næsten oppe, inden det for alvor kom, så jeg slap for problemet med, at man bliver alt for varm af at gå i regntøjet. Så det har bare lige været heroppe på toppen, jeg har haft regntøj på. Fine sager. Det er fandme livet, det her. Det kommer man ikke udenom.